Øj, den er stor, den her. Yes! Øj. Sådan. Vi er igen sammen med Thomas Hansen og Claus Eriksen, der i filmen vil give en række af deres allerbedste fisketips. I de her store fæne, dem er jeg ikke så glad for. Når jeg fisker med gennemløbsblink, så bruger jeg tre montager. Det kan også være, hvis man den plads, man havde planlagt fra morgenstunden, man skulle hen og fiske på, hvis det så viser sig, at vejret var måske ikke lige, og vinden var, som man har regnet med, at man kører hjemmefra, at den så ikke fungerer, så skal man bruge inspiration til nye pladser. Så mister fisken interessen og vender rundt, og så ser de den her flue her, der daler stille og roligt mod bunden, og det reagerer de altså meget voldsomt på. Claus Eriksen vil vise, hvordan han fisker med skumflue under næsten alle forhold. Øj! Og det viser bare, at de der skumfluer, de kan bare se dem, selvom det er bølger. Men det er fedt, når de tager på overfladen. Slask! Øj, et fint tyk fisk. Den var der heller ikke i tvivl om, den godt ville have skummet. Se, hvor tyk den er. Der findes grundlæggende to måder at trække den her skumflue ind på. Det gør, at skumfluen kører i sådan nogle små stød i overfladen og sender vand ud til højre og venstre og plupper lidt. Der er mange gode grunde til at fiske med ophængere, og der er nogle årstider, hvor det er bedre end andre. Men en af de tidspunkter, hvor det er allerbedst, det er faktisk lige nu her i børsteormsæsonen. Claus har udviklet et helt nyt ophængersystem. Det her dobbeltline, det snorer vi imellem fingrene. Det her, det er så suverænt at kaste med. Jordan! Årh! Nej! Kom on! Ja, det var den! Ej! Oh, ho, ho.